Jeg har, men vi skal ikke risikere noget. Jeg var. Nej, men de skal ud på. Jeg var med en veninde i. Ja, det kan jeg ikke. Så gør vi det. Alle fændrene skal ind på os. Ja. Lige så snart vi er fri. Absolut. Det klarer du, ikke? Det er klart. Se det herfra. Godt mærke, at man skal have gjort det. Godt, man har taget ekstra tøj med. Ja. Fordi nu er det altså ikke så varmt. Ja, hun var på Østerbro siden. Så hun ville helst lidt for at cykle hele vejen ned. Nå, det var meget ret. Skulle man jo have stået på her. Det er forbudt. Må man ikke? Nå, men det må man ikke. Der skal man have radiokontakt og have en aftale. Vi må ikke bare lægge ind til her. Nå, det må vi ikke. Nå. Det er havne, er der en havnefod? Jeg vil gætte på det. Ja, sikkerhedsmæssigt. Ja, det er det, dronningen går 500 meter op. Ja, selvfølgelig. Der ligger lige en, der ligger mit skib jo. Hvad søren laver det her? Hvad koster den der, tror du? 15-20 millioner. Er vi oppe i det? Vi har ikke spændt anden før. Hold. Nå gud, der er han Har vi gang i her? Kan vi lige få en udtalelse?
Hvad er du foretager lige nu? Jeg er bare ved at gøre klar til at få tøj. Nå, okay. Ja. Det har du prøvet før? Det har jeg prøvet før, ja. Okay. Skal I vandet? Ja. Skal ikke I vandet? Skal vi smide tøjet? Har vi vandet? Ja, jeg vil gerne se, at du gør det. Jeg skal nok fotografere. Ja. Før og efter. Okay, så skal jeg bare udløse. Fri. Det er en borg. Og den er helt hul indeni. Og den er, man kan gå fra den ene ende til den anden. Og når man har gjort det, så vil jeg anbefale, at man går på en sti på den her side, hvor der er sådan en syren, tror jeg, det hedder, sti. Det er meget hyggeligt. Det er, hvad man kan lave, inden man spiser. Ej, jeg har flere ting. Der er badebo herude, hvor man bader også. Ja, jeg tror lige, vi tager det over. Udendørs, eller hvad hedder det, i havvand. Udendørs. Altså på ydersiden. Og så er der på indersiden, om på den anden side af øen, det er så 10 grader varmt. Bye bye, hygge dig. Nå, så synes vi skal mad. Skal mad også? Gør du, bakker du den, eller? Sådan. Ja. Jeg vrider den ud. Jeg vrider den ud. Simpelthen. En, der gider hive den til. Ja. Jeg tror, det vil lyde meget godt. Det er dem, der går ud, det går ud over, det er ikke den her.
ramme af hullet. Nej, det gør du nok. Så kan du være bremset lidt og bakke lidt og sådan. Det er svært at bakke så ud af det her, hvis ikke det ramme. Du har lagt god fart på, så du er lige for at jeg får at jeg håber, at du har fået en ny bil. Jeg har sagt, at du skal gøre det. Ja, ja. Du gjorde det før, ikke? Nu kommer der et lille punkt her, hvor det gynger en lille smule, fordi vi får bølgerne. Ja, fra siden til siden. Ah, der er ikke ret meget, det kan jeg se. Ah, der er lidt hvidt på vandet. Der er lidt mere, end man lige kan se. Ja, det kan jeg godt se. Lige hold fast. En gang må vi sejle hjem og hvad var det for en opskrift på hvad? Og der hælder du whisky, og du er i glasset, så har du tændt det der lille spritbær. Ej, det er bare jeres kaffe, kan jeg høre. Så kører du glasset rundt. Det havde vi nemlig drukket aften før, skal jeg sige dig. Og vi styrer du til at gå ind i din, og så huser du noget. Så er det ikke det andet. Ej, det er ikke. Og så høvler du. Hvad var det for en opskrift på hvad? Og der hælder du whisky, og du er i glasset, så har du tændt det der lille spritbær. Ej, det er bare jeres kaffe, kan jeg høre. Så kører du glasset rundt. Det havde vi nemlig drukket aften før, skal jeg sige dig. Og vi styrer du til at gå ind i din, og så huser du noget. Så det er du kan ikke høre noget. Jeg tror ikke, vi kan lave en aftale til samme sted næste år, så har vi alle sammen kopieret. Og så har vi trænet den. Ja. Og så kan vi så meget det. Og så kan vi den udad. Ja, det er mærkeligt, men det kan vi, men er så. Thank you.